Vore dages forbrugere er forkælede med hurtige tekniske fremskridt. De vil have flere, bedre og nemmere digitale tjenester, så traditionelle brancher med traditionelle metoder bliver endnu mere presset. Hos Uptech bestemte vi os derfor tidligt for at fokusere på det, der er forsikringsselskabernes største udgiftspost, nemlig skadeserstatningen. Hvad er en 2 år gammel trøje egentlig værd? Et stereoanlæg fra 97 eller et fjernsyn? Gode og pålidelige vurderinger har altid været svære at få. Vi løste problemet ved at skabe Uptech Assure. Et stærkt online-værktøj, som giver en helt objektiv vurdering af alt muligt. Med masser af produktfakta og statistiske databaser beregnes værdien af 100.000 ting lynhurtigt. Selv tøj og møbler, som er svære at vurdere. Beslutningssikkerheden giver selskabet fuld kontrol over det største udgiftspost, skadeserstatningen. Hurtigheden betyder, at taksatorerne kan håndtere flere sager på kortere tid, og forsikringstagerne får deres sager bedømt konsekvent og retfærdigt. Vi ser, at dette kun er begyndelsen på forsikringsselskabernes opbygning af den digitale fremtid. De, der handler nu, vil fortsat få succes. Hos Uptech har vi ikke hele løsningen, men vores tjenester er en vigtig brik i den fremtidige udvikling af verdens forsikringsselskaber. Mulighederne er enorme.